Og kortene, så er det muligt den halve, ja. Hvad blev du enig om det her tiramar? Det var, når den får sukker og... Okay. Og altså, man starter gæring. Anden gæring. Godt. The second gæring. Ja. Du er sød, ikke? Til det. Hey, vi styrer på det, Tobias. Er I klar? Okay, det er ikke klar. Skal vi beplade eller? Vi er klar. Hvis du bare lige... Ja, gå din kæft. Vi kører. Ej, for sjov. Morten, for sjov. Ja, nu. Ja, på. Er meget så høj, eller hvad? Nej, ja. Det er nok ikke ret så meget højt. Mere formelt. Nej, du kan sige klar. Klar? Ja, klar. Velkommen. Du siger velkommen, du. Okay. Du siger velkommen. Det er du så god til. Det er eneste, du kan. Hej, og velkommen til One Factory. Det er Mark, der sidder her meget tæt på mig, faktisk. Ja, det er faktisk dig, der sidder tæt på mig. Korrekt. Mark, vi skal drikke champagne i dag. Det skal jeg. Det står foran os. Sarah, en ret karismatisk gut. Og lige ham, super flæk fyr. Ja. Han kom ind med... Nu sidder Morten, han er ligesom hoppet direkte ind sidelæns i historien. Jeg synes bare, det er så sjovt. Ja. Jeg kan ikke vente med at fortælle det. Nej. Kom. Ja, så du må bare lige lidt tige stille. Du må gerne sige nogle grundlæggende ting først. Det er okay. Ja. Okay. Vi var jo i champagne i sommer. Det ved jeg, om der er nogen, der kan huske. Hvis ikke I kan huske det, så har I fulgt med længe nok. Eller været sådan lidt sløse med at fulgt med. Ja, det er håbløst. Ja. Anyway, vi var nede og besøge nogle forskellige. Og der synes jeg, vi var rigtig dygtige til at ligesom få lavet noget video. Forskellige steder, eller også vi kan købe nogle flasker med og lave noget video efterfølgende. Vi fik ikke lavet noget video hos Daniel Savard, som vi besøgte. Nej, han havde travlt. Han havde travlt. han var en travl herre, fordi at, der var godt gang i bæksen, som man siger. Omvendt så ville han, der var så godt gang i bæksen, så han ikke havde noget at sælge af til os. Så vi fik heller ikke noget video med, så vi kunne ikke optage noget bagefter. Det er håbløst. Det prøver vi at gøre lidt op for nu. Ja. Ved at have taget fat i... så var Calvin. Og det er en vintagevin. En vintagevin? En vintagevin. Meget dansk sagt. Meget lidt dansk. Ja. En overgangsvin. Ja. 2007 er det her. Mm. Og det er 60% Chardonnay, 40% ja, det er sådan noget. Jeg kan godt lide de her bagindikater, hvor de står bare nedad. Meget teknisk og meget kontrolleret. Så står der, at jamen 40% bliver noget, 60% Chardonnay. Ja. 100% rosiner, står der. Var fransk. For der er en bjæl. Og så står der 4 gram, Så står der, at det er fra Premier Cru Marker. Ja. Men der står sindssygt mange ting. 12,5% alkohol, det kan man så også læse her. Men der står bare, pointen er bare, at jeg synes bare, det er fedt, at der er sådan en baglæg. Jeg synes måske godt, vi lige fortæller de ting, der er vigtige her, altså, i stedet for 12,5% alkohol. Det er, at der er 4 gram sukker per liter her. Det vil sige, at vi har talt om et ekstra brød. Ja. Og det. At den er degageret i maj 2013. Nej, der... ikke degageret. Nå, måske jeg måske gøre, så, men det står der maj, jeg vil ikke læse det. M-A-I. Jeg vil ikke læse M. Det er en J-A-I. Nå, du tror det var måden J-N-A-I. Jeg ved ikke, hvad det var for en måde med fransk endnu en gang. Anyway. Det er en lille procent, det her. Det er det. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget han havde. Er der nogen andre i rummet, der var til stede den dag, der kan huske? Hvor ligger han? Hvad? Hvor ligger han? Champagne. Ja. Det har altså ikke været at skrive på. Jeg kan ikke huske det mig. Sådan nogle ting glemmer jeg altså. Nej, jeg kan simpelthen ikke huske det. Vi skriver lige ned over, ikke? Ja. Det er det nemmeste. Det tror jeg også, at han... Så kigger jeg tror også, han er ikke 60. adresse. Nå. Anyway. Okay. Lækkert udstyr. Ja, det er faktisk ret genialt. Jeg hører lige. Det gør lige hans stil. Det er fint. Men det jeg var ved at sige, det var, jeg synes bare, at... Overleve det her. Jeg synes, det er ret sjovt, fordi altså, det kan godt være, der var travler, han var ved at grave kælder og alt muligt, men han havde altså ikke mere travler alligevel, end da vi så var kommet i snak med ham. Altså, han lige pludselig også serverer Napa Valley, Cabernet, tror jeg, og et eller andet hvid Bourgogne lige pludselig også, og vi fik en super snak om, og Brunello også, og super genial. Jeg synes, han var ret sjovt. Og plus, at den han lavede, den der entry, det vi har forsøgt at starte med, den entry label, eller entry han lavede, hvor han, vi fik lov at vente lige 10-15 minutter på ham egentlig først. Det er så, hvad det er, ja. Lige nok. Men så kommer ind med bølgehat og hvad
hedder det, heksaks i hånden. Ja. Hej, drenge. Og skal man give hånd, så stikker man lige under armen. Ja, ja. Hej. Og så er man ved at blive stået. Super. Men flink fyr, sjovt, ja. Noget var bedre end andet. Men lad os nu snakke til hvordan det. Og for at få lidt mere fakt på, så er det Philo Wine, som importerer det hjemme, og det var også dem, der var venlige at hjælpe os med at sætte det op. Ja. Den her koster 260 kroner, tror jeg. Mener jeg. 260 kroner. Ja. Det er faktisk en god pris. Altså, ja, det kan meget med, hvordan det smager. Ja, det er selvfølgelig meget nok, men altså, jeg tænker bare sådan, at vi starter mange gange. Det er rigtig pludselig. Ja, ja, på den måde. Det er så sindssygt godt. Det gør det faktisk. Det har den her kompleks, dybe ting fra Pinoten. Det er... Jeg synes, da vi var dernede, var jeg ligesom skuffet over nogle af hans ting. Eller jeg synes bare, de blev for rene og for lidt for kedelige. Og lige for sådan det straight forward. Det, vi var mest glade for, det var hans stand til køre. Ja, jeg synes, det her, det dufter sig. Fordi det er straight, altså det er lige ud, og det er frisk i mineralitet. Men det har sagt og noget også, der kommer der en eller anden, der bare sådan... Der kommer, der er jo noget frugt her, altså der er tændt lidt mørk frugt, der ligger og gemmer sig lidt. Det er sådan, jeg finder lidt, altså sådan en lille sød banannote eller noget andet. Ja. Det synes jeg ikke rigtigt, jeg finder så meget i champagne. Og så kan du også godt fornemme egetræet, ikke? Jo. Fordi det her er en lin, der ligger på barrik. Det er pissegodt. Hold kæft, det er godt. Det smager faktisk ret godt. Så kan du huske at sige det. Nej. Jeg elsker dig det her. Jeg er faktisk også lidt tvivl lige nu om... En af de her Wine Factory moments. Men den her fyldige egeting, som gør den så vinøs, det er... Syren ligger der til at kontrollere den. Masser af syre. Den mangler ikke. Og eftersmagen er skide god. Den er dyb, den er lækker, den er helt fløjs blød, den er rød, den er creme. Det er så godt, jeg kan lide det. Nå. Det fangede jeg ikke. Det var godt, fordi jeg pointerede det. 200 og krydder og noter også. Den masser af syre, mad. Den her går krydder og noter, sådan også lige popper op, og sådan hiver lidt og drejer på nogle møtræk. Fuck, det er godt. Der er rigtig godt. Helt om at ringe. Skal I have mere af den her? Kan jeg ikke bare tage på hænderne op? Jo, det var bare. Det ville være rart. Mark, du elsker mig. Ikke? Jeg synes, det er rigtig godt. Mark, vi kan blive med, men altså, vi vil sige, det er en kompleks champagne, det. Ja, det er kompleks, og det er... Du får masser ud af den, det er en champagne, du med fordel godt kan fjemme. Ja, det er godt. Den er her. Så godt er det, jeg smider en prøve. Ja, jeg synes, det er virkelig godt. Ja, det er godt. Mark, hvad synes du noget her? Jeg har et tag, i hvert fald. Ja. Jeg har et højt tag. Jeg tror egentlig gerne... Nej, det er så højt, det ved jeg ikke. Jeg har et tag, altså, ja. 91 stikker jeg på. Det er meget godt. Okay, hvad ligger du på? Jeg siger, at 91 er alt. 94. Det er vanvittigt godt. Til 260 kroner. Det synes, det er. Jeg ved ikke, om det er bare lige nu, jeg er bare helt oppe og inde. Men hold kæft, jeg synes, det smager fantastisk. Det smager godt. Jamen, absolut. Hvis jeg nu bare er i godt humør i dag, så kunne jeg måske godt have sagt 92. Alt for lidt. Minimum 93, kan jeg ikke. Minimum 93. Jamen, det skal fint. Så kører du med det. Jeg kan bare lige lidt igen. Ja, nu trækker jeg ud. Hvis du siger 93, så er det 93, vi lander på. 93. 93. Good. Det er, hvis det er godt købt, tror jeg. Ej, det er skide godt. Ja. Gør det. Kom i gang. Kuk og blanche. Skål. Skål. Glimrende. Nu har jeg ikke snakket der med det her, fordi du lige havde drukket den her.